Ejner vand! Bare lige vinde ham først. Hvad skal der ske? Lige ham bunden først. Hvem har der strips? Jeg går af strips. Jeg har lige spurgt, om der er et piver, der kan lide det. Kameraen fremtrækker, den er klar. Godt, film også dog. Ja. Prøv at se, lad de billede op. Ej, det er min vokset. David. Det er ikke helt tæt op. Jeg holder ikke det der. Vi har fået lov. Ja, der ikke har fået lov, Jan. Der er mange. Der er rigtig mange. Jeg skal bare lige have en her omkring. Nu har jeg ødelagt den her. Det er jo ellers dejligt lunge, det her vand. Ja, det er dejligt lunge. Fornøjelse, Mikkel. Skal jeg have fornøjelse? Jeg synes. Jeg har bare lige bundet en spiller på en lille spil. Og så lad os våge, og der er en tur. Det er sandt med koden, der er ikke en Prøv lige at sådan. Nu er hans egen briller. Er vi klar? Nu er jeg her. Den der, den der. Hey, tag lige mine cigaretter ud. Hvor er de? Hold da op. Skal vi rykke bukserne af ham også? Ja. Den der store dolk, den ser langt kanalen. Hvad er det? Nå, skål. Ja, så er det vel i gang. Nej, Væk, kom for at løbe. Ej, Søren, nu står Signe derovre. Jeg har en kurs mere. Skal der ned? Du står lige. Så er der tøjvand lige nu. Dennis, det er trøjen. Helt bukser, det er ikke. Der er ikke. Godt med fyldt 25 sidste år. Tjek på første dagen. Emil har fødselsdag, det har han jo, og det er i dag. Jeg skal have et billede. Hæft, jeg skal have et billede. Jeg skal lige have et billede. Vi kan godt arrangere. Jeg skal satme lige have et billede. Du ved godt, når jeg måler. Jeg skal satme lige have. Vi slash kom Øj, du er flot. Jeg løfter ham med. Jeg løfter ham ikke. Du kan ikke engang sætte det der. Ej! Tag lille. Jamie, står lige stille lidt. Prøv at se det, jeg kender. Jamie, det ser stadigvæk i nakken, du skal ryste dig. Prøv lige ikke overstemme ud. Du skal sgu ikke suge på projektet. Nu giver ham lidt hjem.